Ja, Thomas, man ser besvikelsen i ditt ansikte. Hur är känslan nu? Ja, men jeg er selvfølgelig besviken. Vi forlor en match, som jeg tykker, vi burde gøre et bedre job på. Nogle gange kan man forlore til et bedre lag, men i dag tykker jeg, at det er os, som er et sæmre lag, specielt i anden halvleg, og vi forlorer for mange bolde og for mange nærkampe. Og det gør, at Gais får nogle chancer og scorer på straf. Så jeg er besviken over vores indsats i anden halvleg. Jeg tykker, at vi havde nogle bra kombinationer i første halvleg, men med indsatsen i anden halvleg tycker jag inte är bra. Även om Gais har ett par farliga omställningar i första så känns det som, ja, det ser ganska lovande ut i ert spel, men i andra halvlek så verkar ni tappa det mesta. Ja, men jag är enig. Jag tycker vi har matchen under kontroll i første halvleg, og kanskje skal gøre lidt flere målchancer i første halvleg, men at gå ud til anden halvleg med en bra tro på, at vi kan gøre et bedre job, spille kanskje lidt snappere, komme til lidt flere målchancer, men vi forlorer mange bolde. Tykker ikke, vores fysiske præstationer er så bra i anden halvleg. Der er Gais bedre, og det er kanskje lidt fysisk, men også mentalt, og det er faktisk det, jeg er mest besviken på. En ting er resultatet, men jeg er besviken over, at vi falder sammen som lag og inte gör det bättre. Har du någon tankar kring vad det kan bero på? Nej, inte just nu. Man kan sige, Gais kom ud med en bra power, men det skal vi stå imod med og gøre et bedre jobb. Så nej, inte just nu. Match igen på måndag. Är det skönt att få en ny match så snart in på en sån här besvikelse? Ja, vi har nogle ting, vi måste revancere, så det har vi mandag til at gøre. Hur känns din kropp nu efter 2 matcher snart in på varandra? Ja, men det er mest mentalt, jeg er besviken. Så må vi se, hvordan kroppen har det. Men nu er jeg besviken i kroppen, eller i mentalt, så det er der, jeg lige skal jobbe her i kveld og i morgenkveld, men jeg er klar til mandag.